det er fint, det er godt. Ja, hej. Ja, det var 70'erne, der ringede. De ville ikke have deres tøj tilbage. Mit navn er Sille Sørensen, og jeg er blogger på Sille Hue. I dag tester jeg 70'er-looket for Fashion Post. Et look, som vi har set hos blandt andet Gucci og mange af de andre store designer. Der er bare en godt gang i 70'erne der. Det må man sige. Jeg har testet 70'er-looket for Fashion Post, og jeg har faktisk følt mig rigtig godt tilpas i det. Jeg var lidt bange for, at det ville være lidt for out there, da jeg så de items, jeg skulle på. Men det har faktisk fungeret rigtig godt, og det er et super nemt look at lave. Der er så mange designer, både high-end og high-street, der laver de her items nu. Så et look, der får 4 stjerner fra mig. De sidste to får det ikke, fordi det stadigvæk... Måske er lidt for out there til provinsen, eller det passer måske desværre stadigvæk lidt for godt til provinsen. Hej Sille. Hej Sille. Du er i 70'erne. Det må man sige. Skal vi prøve at lave en variant på det? Lad os gøre det. Vi har brugt ruskensfarven som kjole i stedet for. Sat en sort rullekravning under, så det bliver lidt mere hverdagsagtigt. Du kunne også have været barn, hvis du skulle feste. Så har vi store nylonstrømper til, og et par stiletter, så det er meget ægte at gå til, som slår på. Nu har du fået en anden variant på af 70'er-looket. Du har fået et flat jeans på, altså et par bukser, som går ud under knæet, hvilket er enormt flatterende. Og så har du fået en rullekravskjorte på med lidt blonde, som er meget i tråd med sæsonens bundeskjorter, og så selvfølgelig en lille stilet, for det er pænest, medmindre man er meget, meget, meget høj, at have høje hæl på, når man har flere jeans. Vi kører. I dag har jeg testet... Skal vi ikke gå? Sådan. Ej, det går. Silja, du vandt til høje sko. Jeg vil have mine bøfler på. Det var derfor, at 70'erne gik sådan her.